Hej Jonas. Og hej. Og tak fordi du måtte komme her til Årslev Boldklub, din gamle barndomsklub. Ja, en fornøjelse. Fornøjelse. Vi ved godt, hvad du er, Jonas. Du er tidligere professionel fodboldspiller. Og vi springer lige ud i det. Du bliver professionel fodboldspiller som 19-årig i 2004. Her skal du til OB. Ja. Var det drengedrømmen fra starten af? Ja, det vil sige også, fordi jeg har jo, ja, som sagt, spillet i Årslev indtil jeg var 14 år, hvor jeg så skiftede til B13, som er en mindre klub i Odense, også var forbi i Dalum. Så selvom man var jo en fyns dreng, som gerne ville nå helt ind der, hvor OB var, og den største klub på Fyn. Og jeg havde også faktisk nogle andre muligheder i Superligaen, men der var bare drengedrøm at komme til OB, så det var, da jeg skrev under der, der var det rigtig stort også, fordi at jeg havde været fan af OB, siden jeg var 6 år, og fulgt dem rigtig meget, og lige pludselig faktisk blev holdkammerater med dem, som man har set op til og været fan af. Det var en stor ting og en drengedrøm, så det var en fed tid. Var du den fodbolddreng, der ligesom skulle arbejde hårdere end alle andre, eller var du den type, der måske havde talentet fra dag et af? Altså en kombination. Altså jeg vil sige, i forhold til ungdom og helt tilbage i årgang 85, som jeg jo er, at der var der jo det der talenterne dengang, hvor der var de bedste spillere fra årgang 85, men jeg var ikke en del af det. Og de der U15, 16, 17, 18, der blev siddet fra hver eneste gang til landsholdet. Så jeg havde jo sådan, at jeg skulle finde nogle andre værktøjer for at komme med til tops. Og det var blandt andet at sige nej til fester og arbejde stenhårdt og være seriøs omkring mange ting. Og så da jeg begyndte sådan U19, kom jeg med på U19-landsholdet og så U21 også. Så der kunne jeg mærke stille og roligt, at jeg begyndte at overhale dem, som ligesom var foran mig tidligere. I OB går det relativt stærkt. Allerede fra 2006-2008 spiller du 60 kampe, scorer 11 mål og bliver belønnet med en landsholdsudtagelse. Var du overrasket over, at du kunne opnå det i en alder af 22 år? Nej, fordi jeg har altid troet vildt meget på mig selv, og jeg har altid vidst, at min hurtighed var sådan ekstraordinær. Jeg vidste, at uanset hvor jeg spillede, jamen så kom den meget til udtryk, og den skinnede meget igennem. Så det kunne jeg også mærke allerede i Superligaen, selvom jeg kom ind som en spinkel lille dreng i min første tid i OB, jamen, så kunne jeg mærke, at de spillere, som har spillet mange Superliga-kampe, ja, de kunne stadigvæk ikke følge med mig, så jeg vidste, at jeg havde noget specielt der. Og da jeg så sådan efter første år i OB, hvor Bruce Rick han kommer til, der begynder det for alvor virkelig sådan at tage fat, og jeg begynder at spille fast under ham og udvikle mig kolossalt. Og det gør man jo som mange spillere, når man får lov til at spille de kampe. Jeg havde selvfølgelig også, det gik jo meget op og ned, at man spiller en god kamp, spiller en dårlig kamp, men det skal man jo for at lære, når man er ung spiller. Så jeg var med til rigtig, rigtig mange fede ting der, og fik jo også, ja, jeg var både med til bronze, og vi vinder pokal i 2007 og får lov til at spille Europa League og sådan noget, hvor vi spiller med nogle store hold og sådan noget, så det var også en fed tid. Når du i en alder af 22 år allerede har opnået sådan nogle ting her, hvilket drømme du så skabt i dig i forhold til din fremtid og hvad du gerne vil opnå? Jamen jeg vil sige selvfølgelig det der kombination på, at jeg ligesom blev udtaget til landsholdet i 2007 også, og hvor jeg havde jo selvfølgelig også været med i ligelandsholdet år før, men det der med, at man pludselig kom med på det rigtige landshold, var selvfølgelig en drengdrøm. Jeg var så på tribunen begge gange, så det var egentlig ikke fordi, at jeg fik lov til at spille, men bare det, at man pludselig var iblandt de der spillere der, og der blev kigget efter en, og ens navn var interessant for Morten Olsen og sådan noget. Det gjorde jeg bare, okay, man gør altså et eller andet rigtigt her. Så kører vi fem skud hver. Og vinderen tager så at sige første stik. Ja, så der er tre stik. Tre, ja, det er fandme. Så er det der, man tænker, okay, kom nu, mand, er der tape på, jo? Ja, der er tape på nu. Nej. Nej. Cut. Cut. Kun med, hvor vi rammer. Helvede, mand. Jeg har afgørt nu. Altså, skal du ramme på dine sidste to, hvis du ja. Det er jo sådan noget, der må ske, jo. Yeah. Nå, men fint nok, du tog den første steg. Det er fair nok. I 2008, der skriver du så Danmarks historie. Du bliver solgt fra OB til Midtjylland oven på din bedste sæson med OB. Du har spillet 32 kampe, du har scoret 7 mål. Du bliver solgt for 21 millioner, cirka. Ja. Jeg ved ikke, om det er helt nøjagtigt, men cirka. Det er nok tæt på, at der er mange gætterier rundt omkring, men det er nok i det lav. Er det noget fakta, du sidder og kigger stolt tilbage på?
taget betragtning af, at den rekord først bliver slået sidste år, når man igen tager betragtning af, hvordan transfersummerne har udviklet sig siden, at det skulle gå, der skulle gå så lang tid før, at den rekord den blev slået. Jo, men selvfølgelig er jeg mega stolt over det. Også ligesom det, man har opnået med landshold, der er ikke nogen, der kan tage det her fremad. Altså, der er en grund til, at Midtjylland købte mig for så mange penge. Det er fordi, de så noget i mig, som virkelig kunne, ja, som er godt. Så er jeg med på, at beløbet måske er noget højere, end det egentlig burde være. Men hvis man sådan gør det op, jeg kommer til Midtjylland og bliver udtaget anden omgang til landshold og spiller der og får min debut og sådan noget. Og har en sindssygt god, både forsæson i OB, men har også en rigtig god halvsæson i Midtjylland der i efteråret. Bliver nomineret til årets fodboldspiller. Kommer med på år 12. Så hvis man sådan gør de ting op, så er 20 millioner, 21 millioner rimeligt nok. Altså, sådan, fordi folk havde meget fokus på det, at det var det der prisskilt, men det jeg præsterede, synes jeg jo var 20 millioner værd. Så er der med på, at det også har fyldt rigtig meget det prisskilt der, men når jeg sådan går derop selv, jamen, så synes jeg, ud for det jeg præsterede der, at var helt fair. Nu nævner du selv de ting, du formåede at præstere, prisskilt og så videre. Vi må gå ud fra, at der også har været interesse, både fra ind- og udlandet, ud over Midtjylland. Men hvad var det lige præcis, at Midtjylland de kunne tiltrække dem med? Altså, jeg havde jo, ja, som du også selv siger, en rigtig god sæson i OB. Men jeg følte alligevel, sådan, at jeg var stagneret lidt. Jeg synes ikke, at jeg tog det rigtige skridt. Og planen var egentlig ikke, at jeg skulle til Midtjylland. Planen var ikke, at jeg skulle skifte til en anden dansk klub. Planen var, at jeg skulle til udlandet. Og den sommer var der rigtig meget aktivitet, blandt andet. Jeg boede i Watford og West Bromwich, hvor Premier League var der. Men de bød ikke så højt, som Midtjylland gjorde lige pludselig. OB sagde nej til de klubber, og så kom Midtjylland så på banen. Og så vendte jeg så med min daværende agent og frem og tilbage, og så det egentlig som et rigtig godt skridt i min karriere, at Midtjylland, den måde, de spillede på fodbold, passede rigtig godt til den måde, jeg spillede på. Meget offensivt, og mine kvaliteter som kantspiller, vi kunne komme rigtig godt til udtryk der. Så der så det faktisk som en naturlig skridt, at det skulle være Midtjylland. Slår årene 2008-2010, som var de her to første år i Midtjylland, der er som årene, hvor du opnåede dit topniveau som fodboldspiller? Ja, det vil jeg mene. Også fordi sommeren 8 til sommeren 9, der har jeg med på landshold alle gange. Spiller 6 kamp. Spiller både med Spanien og Portugal og får lov til at score ned i Grækenland. Og, altså det er virkelig der, jeg præsterer. Den første sæson i Midtjylland, synes jeg, det er den bedste, jeg har. Anden sæson var også fint, og jeg havde også en rigtig god sæson i Randers, hvor... Men jeg synes måske, altså det, ja, for det her fra 08 til 09, det er nok den bedste sæson, jeg har haft. Ja. Altså det er jo, du siger jo selv, at du havde interesse for udlandet allerede, dengang for OB, ja. Men det er næsten uundgåeligt at tænke på, at du ikke skulle have haft interesse for dig i starten af Midtjylland. Hvordan kan det være, at du ikke kommer afsted her så? Altså faktisk, da jeg blev solgt til Midtjylland, der var planen faktisk, at året efter skulle jeg videresælges til PSV Eindhoven. Hvis alt selvfølgelig gik, som det skulle. Og det gik jo også rigtig godt. Problemet var bare så, at vi blev ramt af en finanskrise. Og det gjorde alle fodboldklubber også. Og det gjorde også, at den forhåndsaftale, der var lavet med PSV i Eindhoven, den blev ikke til noget. Men i 2010, hvor jeg også har en sindssygt god halvsæson i foråret, hvor vi blandt andet også er i pokalfinalen, der har vi Kaiserslautern, som spiller i Bundesligaen der, som jeg har set mig 6 gange. Og var vildt interesseret i mig, og skulle så se den afgørende kamp i pokalfeltet der. Og så spiller jeg selvfølgelig en dårlig kamp, og det gør så, at de trækker interessen. Så du ved, sådan, det handler ja, meget om timing og præstere lige på det rette tidspunkt. Så der har jeg været mange, mange klubber indover. Der har også været Marseille også inde i spil på et tidspunkt. Og, så der har været nogle store klubber indover, men ja, så det er desværre ikke blevet sådan noget. I hvert fald i min Midtjylland-tid, og så er det klart senere hen. Jamen, der har jeg selv sagt nej. Ja, lad os gøre det så. Ja. Over stregen, før den går i mål. Ja. Okay. Hvordan? Han bedst træner, det er sådan Colin Todd. Ja, Bruce Wirk, altså de to sådan... Det var ham, sådan... jeg tænkte, du ville nævne, faktisk. Hva? Det var ham, jeg tænkte, du ville nævne. Jeg troede, du ville nævne Bruce sådan. Ja, men Bruce og Colin, de minder meget om hinanden, og altså det er klart, de to bedste, jeg har haft. Ja. Der havde Jes Torp, det var også. Var nej, han, de havde været, han, Jes havde vist været der et år eller sådan noget. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske, hvordan han havde været der, men Jes var også sindssygt dygtig, altså. Ja. Vildt dygtig. Var han vældig det egentlig? Så. Ja, helt vildt. Faktisk som personer minder Jes meget om hinanden og sådan noget, så vi ja. Var også fint på bølgelængde, der havde det rigtig godt, rigtig fint forhold.
Nå, jeg tror, du brænder nu, siger du. Det tror jeg sgu ikke. Tror ikke? Nej. Hold kæft, mand. Ej, ej, ej. Men den er der jo, den er der jo. Der skal ikke mere til jer. Du fortsætter så i FC Midtjylland de næste 2 år, og det er lidt her, kæden hopper af for mig, fordi at du spiller kun halv så mange minutter og scorer ikke lige så mange mål, og du opnår ikke det niveau, som du tidligere har gjort. Hvorfor din kontrakt den udløber med Midtjylland, og du skriver under med oprykkerne fra Randers, 4 år efter du blev solgt for 21 millioner til Midtjylland. Det er gratis med Randers. Hvis man kan spørge sådan, sætte helt på spidsen, hvad går der så galt for dig de her år, de sidste år i Midtjylland? Jamen altså, tredje sæson, der præsterer jeg ikke, som jeg skal. Der får jeg den downpose, som alle fodboldspillere får. Og der finder jeg ud af, at der er nogle ting, der skal arbejdes med for at komme tilbage. Blandt andet B.S. Christiansen kommer i spil der, hvor han altså bliver tilknyttet i Midtjylland, hvor han hjælper mig med en masse ting for ligesom at komme tilbage på det rigtige niveau. Så det er klart, det er jo en kombination af, at jeg ikke præsterer, og der er andre, der griber chancen. Sådan er det altid for, hvis den ene ikke er, så er der andre, der står klar. Kynisk. Og selvfølgelig er det sådan i en klub som Midtjylland, der skal være gode spillere, når den ene ikke præsterer. Jamen faktisk et halvt år før, der vil Midtjylland gerne forlænge, men det siger så nej til, fordi jeg også føler, at jeg har brug for noget andet. Og så er det jo det, hvor i den sommer, der inden jeg skrev under med Randers, hvor jamen, der er så mange klubber at spille, og jeg er til prøvetræning i Tyskland, og Glasgow Rangers er i spil, og det blev så heller ikke noget. Der har været rigtig mange klubber i spil, hvor man, jeg tror, den er der, og så alligevel er den ikke. Og det er jo det, ja, i den her fodboldverden her, der er så forfærdeligt, at man sætter sig op til mange ting, fordi man tror, den er ved at være der, og så er den alligevel ikke. Og det er jo klart, fordi man er en blandt rigtig mange spillere, der er interesse for. Ja. Ja, og så havde det sådan, at på det tidspunkt, jamen Randers, der så det som en god mulighed. Var til møde med Randers og Colin Todd der, og han minder jo rigtig meget om Bruce Virk, som havde i OB, og ham var jeg jo sindssygt glad for i OB, Bruce der. Og så tænkte jeg, Colin, det kan sgu være, at han kan få gang i mig igen. Og jamen, så skriver jeg 2 år med Randers. Ja, så det var ikke lige den udvikling, men jeg er sindssygt glad, når jeg kigger tilbage i dag på det valg, jeg tog dengang. Du siger jo selv, nu er du glad for den udvikling, det tog, men kigger du alligevel skuffet tilbage på, hvordan altså den degressive udvikling, det, som din karriere tog der, og altså de marginaler, du har været fra, ligesom at komme til det store udland? Jo, men selvfølgelig kigger jeg tilbage på med ærgelse også, fordi jeg kunne selvfølgelig vildt godt have tænkt mig at prøve en stor, fed liga, hvor kulturen er noget andet, og hvor der er meget mere fokus, der er mange flere mennesker, der kigger på. Og det var jo også planen. Der var også planen, da jeg blev solgt til Midtjylland. Det var jo planen, at jeg skulle sælges videre 1 år eller 2 efter. Men på mange, ja, mange ting, der spillede ind, så blev det ikke til noget. Og jeg har jo sådan, der er en mening med alt. Jeg er meget sådan positiv indstillet, så det er sådan, jeg var bare sindssygt glad for at komme til Randers og kunne få gang i karrieren igen. Så det var egentlig det, der havde mit fokus der. Ej, hvor er det godt, mand! hvor er det vildt, at det går ind, jo! Den er der jo. Jeg kan se den. Den er der. Ja, det kører vi ikke med i Aarhus Boldklub. Når du brænder nu, og så kan jeg afgøre nu. Det er det, der er fedt. Ja, den er der. Det kan jeg selv se herfra. Venstre ben, sidder du? Ja, der sidder du nu. Det går jo langt længere ud. Det er højt niveau for dig, det vil jeg sige. Du overrasker mig lidt der. Så, det der, jeg er klart bedst under pres. Du ved sådan... Det var du sikkert. Ej. Det var helt streg. Det var helt streg. Den var der ikke. Vi kører videre. Vi kører videre. Ej, hvor ærgerligt, mand. Der er langt den, mand. Det er sagt det rigtige, der er været. Nu tror jeg, den er der her. Hold kæft, det er dårligt. Det går Jonas på i 5, der. Helvede, mand. Kom nu, Ferrer, kom så. Vi tager en af dem, der er brændt før, så det er lidt sådan her. Det handler om teknik, jo. Okay, det er færdigt. Du fortsætter, som sagt, karrieren i Randers, hvor du spiller 4 sæsoner. Du har nogle forskellige skader i løbet af tiden, men det kan holde ud i lidt længere perioder. Ellers så har du egentlig opnået fint succes i Randers og spillet kontinuerligt. Du skifter i 2016 til Brøndby, men det er selvfølgelig din bortgang fra Randers, der er interessant. Du får reddet kontrakten over grundet de bekendte personlige årsager.
hvis du kan du sætte ord på, hvordan du har arbejdet med dig selv, og hvordan det har været at skulle sådan rent personligt som menneske og som professionel at skulle få reddet kontrakten over med en klub, som du så ud til at være glad for at spille i, samt det mediecirkus, der forekom? Jamen altså, selvfølgelig var det specielt også, fordi som nu snakker vi om, at i Midtjylland-tiden var min første sæson der den bedste, jeg nok har haft i min karriere, men faktisk det halvår, jeg havde efteråret 2015, spiller jeg sindssygt godt for Anders. Det går virkelig godt. Jeg scorer 6 mål i efteråret der. Medierne begynder at skrive om landsholdscomeback og sådan noget, og det går virkelig godt. Jeg har et halvt år tilbage i Randers. Det er nu løbet om sommeren 16 der, og vi forhandler frem og tilbage, og der er sindssygt mange klubber at spille der. Også fordi jeg kunne jo snakke med andre klubber der om foråret. Så der er sindssygt mange. Og så sker der så alt det her i mit privatliv, der gør, hvordan fanden håndterer man det her. Men jeg vælger så at forlænge med Randers. Jeg havde faktisk forlænget med Randers, inden alt det her det kommer frem, og har gjort mig fortjent til en sindssygt stor kontrakt der. Men på grund af omstændighederne, så skulle jeg bare væk fra Randers. Og det var selvfølgelig mega specielt, fordi at en klub, som jeg var sindssygt glad for at være i, har præsteret rigtig godt i, men jeg kunne bare mærke, at det skulle jeg væk fra. Pludselig kom der fokus på mit privatliv, som det egentlig ikke burde være. Der burde være fokus på mit fodboldspil på banen, og ikke hvad man laver uden for den. Så det var jo mega, mega specielt, men det gode var jo ligesom, at uanset sådan, hvor jeg kom hen, jamen, så var der sådan en positiv tilkendegivelse om, at folk ligesom var på min side, og det gjorde egentlig, at jeg hurtigt fik vendt det hele til noget positivt. Der, ja, igen er der en mening med det her, og Brøndby stod klar, hvilket var mega fedt. Så jeg så det bare, at jeg spillede en god sæson i Randers, plus så altså stod Brøndby der. Det var, altså, det var også en grund til, fordi de synes jeg var interessant. Step up. Ja, lige nøjagtigt. Objektivt set. Ja, præcis, og det var fedt at komme til Brøndby, som... Ja, som er jo, i forhold til fanskare, synes jeg klart, at det er den bedste fanskare, der er i Danmark, og stemningen på Brøndby Stadion er jo helt fantastisk, og Danmark er jo oplevet som udhold, men pludselig har jeg oplevet den som hjemhold, selvom jeg kun nåede én kamp på Brøndby Stadion faktisk, jamen det var bare fedt at prøve, og selvom det kun blev 3 måneder, jamen så var det bare fedt at mærke, hvor stort det var kontra andre steder, jeg har været. Du siger det selv, du spiller kun 3 måneder i Brøndby og får en enkelt hjemmebanekamp. Var det udelukkende grundet, at Zorniger, han kom med en filosofi om, at kanter de blev lidt tilsidesat, hvilket er lidt din spidskompetence, må man sige. Var det derfor, at det gik længere, eller var der også andre omstændigheder, der gjorde det? Da jeg blev hentet til Brøndby, der er det Troels Bæk, der henter mig. Ham kender jeg rigtig godt fra min OB-tid. Og der er Zorniger, han er ikke på plads der. Og Troels, han henter mig, og han siger til mig, at jeg selvfølgelig skal spille ved kanten, det er klart. Og så lige pludselig så blev Zorniger præsenteret. Og han har så den her filosofi om, at man ikke skal spille med kanter, hvilket jeg så aldrig sådan har hørt om før, at en træner ikke spiller med kanter. Så jeg står sådan, shit man, hvad gør jeg? Altså, jeg har lige skiftet til Brøndby, og jeg bare tænkte, at jeg ikke spillede fodbold i 5 måneder, og bare planen var, at jeg bare skulle brage igennem i Brøndby og vise mit værd der. Og lige pludselig kunne jeg ikke spille på min favoritposition, altså, og jeg kunne ikke bruge de kvaliteter, jeg havde. Altså, hvad fanden gør man så? Men jeg havde jo også nok kunne give det en chance, og han personligt ville gerne bruge mig som angriber. Men jeg kunne bare mærke, at jeg følte mig ikke ordentligt tilpas med det, vel? Altså, han var faktisk rigtig godt tilfreds med mig som angriber, men jeg følte bare ikke, at jeg fik nok ud af mig selv. Og så siden, jamen så mine børn, de boede i Jylland med deres mor på det tidspunkt, og jeg ville gerne tæt på dem, og jamen så var planen faktisk, at jeg skulle skifte til OB. Det var stort set, det var 99% sikkert. Jeg skulle skifte til OB, de ville gerne købe mig fra Brøndby. Så kunne jeg i hvert fald komme hjem til Fyn og få ro på. Og så nærmest da jeg venter på at skrive under med OB, så kommer Midtjylland for højre. Og det gjorde så, at jeg kunne komme til en klub igen, som jeg har været i. Jeg kendte godt, og de kendte mig godt, og jeg kunne være tættere på mine børn. Så der var sådan mange ting i det, at det der med, at det fodboldmæssige Brøndby var ikke optimalt for mig. Plus at det, der var allervigtigst for mig på det tidspunkt, det var mine børn, som jeg skulle være tæt på, så jeg kunne fungere ordentligt. Ja. Og det var derfor, at det kun blev 3 måneder af Brøndby. Du skifter så videre til FC Midtjylland, hvilket gør, at du på bare få måneder egentlig repræsenterer 3 klubber. Hvor frustrerende var det at spille i så mange steder på så få måneder? Jamen, jeg tænkte faktisk ikke så meget over det. Jeg tænkte bare, at det, der var vigtigst for mig, det var, at jeg skulle i gang min karriere igen. Og det fik jeg i Midtjylland. Også fordi, at de 3 måneder, jeg havde i Brøndby, der nåede at være igennem et voldsomt træningsprogram. Med Zorniger. Så jeg var jo monsterform, da jeg kom til Midtjylland. Og så
Jamen, så havde jeg faktisk ret let ved at præstere relativt hurtigt i Midtjylland igen. Og kommer jo ind, hvor jeg har den sæson, der præsterer sindssygt godt. Og den, der laver flest assist faktisk også. Og i foråret laver jeg jo 10 assist nærmest i 10 kampe. Og er fuldstændig i toppen i Europa på den assistliste der. Så det var jo, set i basketball igen, det rigtige valg, jeg tog der, fordi jeg fik gang i det hele igen. Var det så ikke altså i princippet også fedt at komme til Midtjylland fra Brøndby? Fordi det er nærmest endnu et step op, sådan rent altså fodboldmæssigt, måske ikke fanskarmæssigt, men fodboldmæssigt var Midtjylland jo et hold, der kunne spille mere om mesterskabet. Det blev Brøndby også under Zorniger, men på der var det tidspunkt, hvor Midtjylland et hold, der kunne true FCK også. Så det var vel... Jamen, altså, det er jo det der med, altså, hvis man ser sådan... Altså, jeg har altid været privilegeret i forhold til, at jeg står ved Randers, Brøndby er der, står ved Brøndby, Midtjylland og OB er der. Altså, ja. Det er altid det været de store klubber, der hele tiden har været der. Og det er det, der har været mega fedt. Selvom jeg ikke lige har spillet et halvt år, jamen, så ved de, okay, jeg har kvaliteten til at gøre det igen. Så jeg har bare været virkelig taknemmelig for, at selvfølgelig også gjort mig fortjent til, at de klubber har været der, men det har været fedt, at det har været de største klubber, man skulle tage stilling til hver. Der går så lidt, der går utur i den igen, kan man sige, i Midtjylland, efter du har haft en brandvarm periode, hvor at ja, du falder lidt i niveau og kommer også mere på bænken igen, hvilket gør, at du skifter til Horsens, hvilket jo så betyder, at du, altså det er så 4 klubber på 2 år. Var passionen for fodbolden ved at sådan glide lidt ud i sandet på det her tidspunkt? Nej, det var den ikke, fordi igen så har man... Jeg havde en rigtig god sæson i Midtland der, og vi er så tæt på at komme videre i Europa og ryge så ud i forhold til at komme i gruppespil i Europa der. Og efter det der vælger træneren i Midtland at lave taktikken om, systemet om, hvor vi spiller 3-5-2 eller ja, som ikke passer til mig. Skulle du have wingback? Ja, eller det der med 2 angriber, som ikke var helt optimale. Så havde det bare sådan, at de der 3-4 måneder var bare ikke sjove, eller også når man kommer fra sådan en sæson, hvor man gør det sindssygt godt, og så lige pludselig kan man bare se, at det kan man ikke fortsætte. Og det gør det bare, at man er totalt frustreret. Jeg går så på juleferie der, og tænker, okay, nu tager jeg afsted på ferie med mine børn, og så ser vi. Og da vi så på ferie der bliver ringet op af dem igen og siger, at Horsens, de er villige til at gøre alt for dig. Ja, jeg synes, det var et oplagt muligt for ligesom igen at kunne spille de sidste par år i ens karriere. Det var at gøre det godt i Horsens. Så det var egentlig sådan et ret nemt valg for mig, ligesom at kunne tage den beslutning. Okay. Er det det, vi kører, hva'? Færre nok. Sådan! Kom nu! Nej, nej, nej. Om så du havde gættet rigtigt. Men jeg vil sige, uanset hvad, ikke? Der er ikke nogen keeper, der kunne tage den der. Du får så tur i den igen i Horsens, får man fornemmelse af. Det får selvfølgelig et stort stød, i og med at din far han afgår ved døden. Hvilket sætter kæmpe stopskilt for altså fodboldkarriere. Du oplever sådan en del nedtur på det personlige plan, hvilket går ud over det professionelle plan i løbet af nogle få år. Du siger, at i dag der har du så programmet, du har det fantastisk i dag. Kan du forklare, hvordan du har arbejdet med dig selv, og hvordan processen har været, at du arbejder med dig selv som person, fra at kunne opleve sådan en nedtur på det personlige plan, som går ud over det professionelle plan, til i dag at kunne sidde og være en glad mand med smil på læben? Altså det der er jo, at for lige sådan lige start, der har jeg jo det første, jeg var med til at spille Horsens i top 6. Ja. Hvilket er jo historisk i Horsens. Og, det var målet. Ja, lige præcis. Og anden om sæsonen i efteråret, der min far han blev så faktisk syg i foråret der. Men er egentlig sådan, kommer igennem nogle operationer, og det går rigtig godt. Og sådan, og jeg spiller et efterår også rigtig, rigtig godt og præsterer igen på et højt niveau. Og vi snakker lidt forlængelse med Horsens allerede i juleferien der. Og kommer så i gang med forsæsonen der, og så begynder det bare at gå nedad med min far, og vi kan bare se, at det går i en forkert retning. Og det der er med min far, det er jo, at jeg har haft en rigtig god karriere, men min far har en kæmpe andel i det. Han har været med fra start, han har været min sparringspartner, min mentor igennem der, og vi har evalueret hver eneste kamp, hver eneste gang. Så ligesom også fordi, at jamen, det var nødvendigvis ikke altid min fars holdninger og meninger, der var de rigtige, men jeg havde brug for at høre dem alligevel. Så det der med, at han lige pludselig var væk, hvilket jo var forfærdeligt, og det der med, at det gjorde sindssygt ondt, det der med, at
at man ikke kunne få lov til at afslutte det sammen, det som man ligesom havde opnået sammen. Ja. Og jeg har selvfølgelig, da han var syg selvfølgelig, der havde jeg lyst til at være ved ham hele tiden. Og jeg mistede lysten til fodbold, men havde det egentlig sådan, at jeg ved, at han også vil være stolt af, hvis jeg ligesom fortsætter og giver den skalle. Jeg skulle stoppe i Horsens, var jo ikke planen. Men hvis man ser sådan for min far, selvfølgelig at det værste nogensinde er sket for mig, og det gør jo stadigvæk mega ondt i dag. Det er faktisk 8 måneder siden i dag, han er død. Så bare det der, jeg mangler ham jo sindssygt meget, fordi der har også, efter jeg har mistet ham, men der har der været mange store beslutninger, der skulle tages. Hvordan gør man lige det her? Jeg kan ikke lige ringe til ham og høre om et godt råd, vel? Selvfølgelig mangler jeg min far, hvis man ser bort fra det og kigger på, hvordan jeg har det i mit privatliv som mand og som far og sådan noget. Der kan jeg ikke være mere lykkelig. Altså, jeg har en fantastisk base. Jeg har dem tæt på mig. Jeg har mine andre i familien tæt på mig. Altså, det, og mine venner, kammerater, de tætteste, der har dem, har også tæt på mig. Så fungerer det bare bedst for mig, når jeg har det. Så der er jo sket sindssygt mange ting sidste mange, mange år, både mit privatliv og også i mit sportsliv, som der har været så mange ting at tage stilling til, men ja. Jeg har prøvet at tage i trøjen faktisk, så det er lidt statistikker er til for at blive brudt, jo. Det er jo klart, første del er syg. Hvad er det? Jeg kommer lige her. Det er en god gammel historie. Ja, lad mig høre. Det er en fin historie. Det er simpelthen med at tage tyk om, eller? Nøj. Hvad gør den så? Hvad står den der? Har du ikke historien? Jo, jo. Hælder det frem? Ja, ja. Bum. Hvor er det vigtigt for mig? Tak for kampen, du. Selv tak. Det var en fornøjelse. Ja, virkelig fornøjelse. Men hvad er straffen? Hvad gør vi så? Hvad er planen? Ja. Hvor mange skud har jeg der? 5 år? Okay. Du siger selv, at ja, så gnisten den forsvinder fra fodbolden. Du stopper i en alder af 34 år, meddelt du i august. Og det er jo ikke alverden for en fodboldspiller at stoppe i. Gnisten var væk, siger du, men har du slet ikke fortrudt, at du er gået en anden vej, hvilket vi også kommer ind på, men at du er gået en anden vej end fodbold nu? Altså jeg vil sige, det var ikke planen, at jeg skulle stoppe i Horsens, jeg havde stadigvæk et år tilbage, men uden at sige for meget, der var det bedste at gå værd til sit. Og jeg havde 14 dage der, hvor jeg ligesom skulle finde ud af, hvad jeg skulle. Jeg havde muligheden for at få så det også i Superligaen, men vi har slået os ned på Fyn, og jeg som sagt har lige fået en datter, og vi er sindssygt glade for at være her, så vi er også sådan, ja, geografisk var vi også lidt bundet af det. Og på den anden side, så dukker der et vildt interessant job op i erhvervslivet, som jeg synes var vildt spændende. Så det gav lige pludselig bare mening for mig at sige tak, når jeg sådan sidder og kigger tilbage på det i dag. Altså, jeg er sindssygt glad for den beslutning, jeg har taget. Det er den bedste beslutning, jeg nogensinde har, tror jeg. Hvis du kan pinpointe et øjeblik eller en ting eller en detalje ved din karriere, kunne du så sige noget, at det var det største, der skete i min karriere? Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at min debut mod Spanien over for Sergio Ramos, det er ikke alt, der får lov til, vel? Og jeg fik også lov til at leve nogle trekanter med Xavi og Iniesta og Casola og sådan noget, altså Marco Senna og sådan noget. Så du ved, altså få lov til at spille mod de spillere der. Et er at spille på landsmål, men også få lov til at spille mod de spillere der. Altså det er jeg så taknemmelig for i dag. Du sidder her i dag med 350 plus Superliga-kampe på CV'et. Du har præsenteret mange af de største danske klubber. Du har spillet på landsholdet, du har scoret 50 mål i Superligaen, og du er jo top 10 af dem, der har repræsenteret klubber i Superligaen. Flest optrædende. Du må alligevel være tilpas stolt, når du så kigger tilbage på hele eventyret. Jeg er sindssygt stolt. Altså virkelig stolt, og det er jo, jamen igen er det jo ikke. Der er jo ikke alle og enhver, der får lov til at spille over 350 kampe, og jeg kunne få scoret samlet over 100 mål og assist. Altså det er hver tredje halv kamp, jeg er afgørende i. Og jeg er sindssygt glad for den statistik, der er på det. Fordi et er jo at spille 350 kampe, men noget andet er også at præstere i størstedelen af de kampe, både med mål og assist og sådan noget. Så jeg er sindssygt glad og taknemmelig for, at jeg får lov til at opleve det, jeg har. Og så er jeg helt med på, at det kunne være fedt at komme til udlandet. Men når man kigger på den karriere, som jeg har haft i dansk fodbold, jeg har spillet i de største klubber herhjemme.
Jamen altså, det er ikke alderen. Det er ikke alle, der får lov til det. Det havde du ikke tur at se og drømme om dengang, hvor du blev professionel som 19-årig OB? Nej, jeg havde ikke troet, at... jeg havde troet, at jeg godt kunne spille i Superliga, men jeg troede ikke, at... Ja, det kan godt være, at jeg troede på det, men måske ikke forventet, at jeg skulle være en så markant profil i Superliga, som jeg synes, jeg har været. Hold kæft, det er dårligt fejl, mand. Men det er fint nok. Så... Hold nu i kæft, mand. Det var helt sikker på, at Olden blev rammet, jo. Kæft, mand. Jeg er helt sikker på, at Olden... Ej, selvfølgelig vil jeg det. Hold nu i kæft. Ej, det er en fornøjelse, det der. I 2015, efter jeg havde haft min rigtig gode halvsæson der, der var der en kinesisk klub, Henan Jide, tror jeg, det hed, der var interesseret i mig og Michael Ishak, og alle var forhandlet på plads, og jeg kan huske, vi spillede en kamp op i Aalborg, hvor de var oppe og kigge. Resten af truppen efter kampen gik de ned, hvor vi spiste så vanligt med mig og Michael Ishak. Vi drejede lige af til højre og kom ind i et rum, hvor der sad 6 kineser og en tolk. Og hvilket var jo helt vanvittigt, altså, hvor de sad selvfølgelig og snakkede kinesisk, og vi var ret benovet, men de synes vi var to fantastiske fodboldspillere. Og de ville gerne have os. Så det var vi jo klar på begge to, og det kunne være fedt at tage afsted til samme klub også, men af en eller anden mærkelig grund, så ligesom en del andre klubber, så faldt det stille og roligt til jorden, men det var bare en vild oplevelse, det der med, at man træder ind i et rum, og så sidder der faktisk 6 fra Kina og bare er fuldstændig vilde med at få en. Men jeg kunne forestille mig, at de nok har fået tilbudt en masse spillere, og så lige pludselig, der var vi glædet ned i rang. Altså, det er nok et næste dumt spørgsmål. Det var nok måske det økonomisk mest friste tilbud, du har haft i din karriere. Jo, det er der ingen tvivl om, og jeg var også nået en alder, hvor det var oplagt. Altså, havde man været 25, så er det måske ikke lige Kina, der har været frisk op til det, men i og med, at man har spillet den her halvsæson, man havde ikke så lang tid tilbage i sin kontrakt i Randers, og man vidste, at man, ja, ens karriere var heller ikke så lang, så havde man muligheden lige for pludselig at kunne score kassen og komme til Kina, som var eksploderet de sidste par år. Så det var spændende, mens det stod på, men også en stor ærgelse, da det ikke blev sådan noget, men sådan er det jo i fodbold. Til sidst, Jonas, så skal vi jo selvfølgelig høre videre omkring, hvad du laver nu. Du er pensioneret fodboldspiller. Først og fremmest har omstillingsperioden så været hård fra og ikke gøre det hver dag 24-7, som man har levet af hele sit liv ved at spille fodbold, fra nu at skulle leve af et andet erhverv? Altså, jeg var ret afklaret med, at jeg skulle stoppe. Og faktisk, stort set da jeg stoppede, der havde jeg det her job på hånden. Så jeg vidste jo, at for starten af november, der skulle jeg starte på det her job. Så jeg nåede jo ikke at få den der overgang, hvor sådan, hvad skal jeg nu? Er der nogen, der kan bruge mig? Og nu har jeg så været i gang her i små 2 måneder på mit nye job. Og så selvfølgelig er hverdagen anderledes, det er den. Man er noget længere væk i hverdagen, men omvendt, når man kører hjem om fredagen. Så den følelse, man har af, at der er weekend. Man ved, lørdag og søndag, dem har man bare sammen med sin familie. Man kan gøre, hvad man ved. Man skal ikke tænke over, hvad man spiser. Man skal ikke tænke over, hvornår man skal sove. I forhold til at ligesom skulle være klar om søndag til kamp. Hvilket er sindssygt befriende. Vil du ikke gøre rede for, hvad det er, du så bestræber dig med fra mandag til fredag nu? Det ved jeg. Jeg blev ansat i en virksomhed, en sådan noget family office, hvor vi danner et overblik over ens investering. Vi kan ikke ind og investere penge, men vi kan simpelthen gå ind og gennemgå ens setup. Folk, som har en okay stor formue, hvor vi simpelthen kan gå ind og analysere deres afkast og deres omkostninger. Og det er jo vildt spændende også, fordi at gennem min karriere, jamen der har jeg været vant til også at blive kontaktet af alle mulige folk, som gerne vil investere, men hvad er det, man investerer i, og hvad man kender ikke rigtig hovedet og hale i det. Men det her firma, som er så stiftet for 3,5 år siden, har jeg aldrig mødt i forhold til, at de kan simpelthen gå ind og hjælpe med at optimere det absolut, altså få det bedste ud af ens investeringer. Jonas, det er en fornøjelse. Dejligt, I kom. Selvfølgelig. Cut!